Halløj og velkommen til. I dag så skal mig og Jonas forklare jer om en solformørkelse. Det der sker, når der opstår en solformørkelse, det er simpelthen her. Her kan I se solen og jorden og månen. Det der sker, det er, at de står på samme bane. Ja. Og så blokerer månen simpelthen for solen. Og så bliver det skide mørkt og koldt. Det sker simpelthen nogle gange. Og det er så smukt, så smukt. Og der sker typisk 2 solformørkelser per kalenderår. Solen, den er 400 gange større end den her lille måne her. Og solen, den ligger også 400 gange så langt væk fra jorden. Ja. Månen, den drejer rundt om jorden en gang hver 27. dag. Og jorden, den drejer rundt om solen en gang om døgnet. Ja, det er sådan Og der kan højst være 5 solformørkelser på et år. Den næste totale solformørkelse i Danmark, den vil formodentlig ske i år 2142. Den sidste solformørkelse i Danmark, den var i år 1851. Og solformørkelsen varer normalt 3-4 minutter. Og der kan eksempelvis også opstå en Venus-formørkelse eller en Merkur-formørkelse. Hvis det nu er her, så sker det samme som med månen. Så der kommer også en slags solformørkelse.